og byd velkommen til den bedste vært i verden, Bamsefar himself. God aften, drenge og piger. I dag er det blevet tid til at se vores fantastiske dansere igen. Men inden vi gør det, så skal vi lige have dagens vits. Din mor er så fed, at hun blev døbt i et svømmebassin. Ja, den er god, ikke? Ja, kan I høre, hvor er I? Så går vi klar til den ene danser, der er dukket op i dag, som hedder Bamsefar himself. Sæt noget. Giv mig et beat, John. Giv mig noget lyd, G. Hvad så? Og tak til vores deltagere i dag. Vi siger farvel herfra. Hej hej.